Brandsikkerhed handler om mennesker og værdier, der kan eksponeres for brandbart oplag, og som kan generere røg og varme. Det vil sige de genstande, som potentielt kan antænde en brand i en bygning, og som kan true personsikkerheden, indsatssikkerhed og værdier. Det er derfor vigtigt at have en dygtig brandrådgiver tilknyttet sit byggeprojekt. Her bidrager brandrådgiveren med sin viden om blandt andet adgangsforhold, personbelastning, materialevalg og tagflader. Det kræver indgående kendskab til brandrisikoklasser, materialer, konstruktioner. Ja, faktisk bør man vide noget om alle ingeniørdiscipliner for at være en god brandrådgiver. Brandrådgiveren er med i de tidlige projektfaser og rådgiver bygherrer om, hvordan projektet bliver mest muligt byggebart og brugbart efter dennes intentioner. Men det handler ikke kun om at forstå og indfri bygherres ambitioner. Det handler også om at forstå bygherres kunde. Det kan være en farmavirksomhed med behov for renrum eller et udstillingsrum med behov for store arealer og færre, mere brandsikre rum. I Danmark har vi en stolt tradition for at bygge beton, og det er da også brandsikkerhedsmæssigt et rigtig godt byggemateriale. Men i CO2-regnskabet ser beton ikke godt ud, og derfor kigger man helt naturligt efter andre byggematerialer, der udleder mindre CO2 under produktionen. I nogle år har træ været, et brandvarmt emne, men det giver nogle udfordringer. Træ er ganske brandbart, og kan vi ikke få nok af det rigtige træ fra de danske skove, er import et fordyrende led, som også vejer tungt i CO2-regnskabet grundet transporten hertil. Derudover er træ ikke anvendeligt under terræn, fordi det optager fugt. Udviklingen inden for byggematerialer går stærkt, og jeg er en stor fortaler for, at vi deler viden om brandsikkerhed og bæredygtighed i branchen for sammen at stå stærkere og gøre Danmarks bygningsmasse så holdbar som muligt på alle niveauer. Personsikkerhed i en bygning skal altid vægtes tungt, og derfor er det afgørende med den rette rådgivning om brand og sikkerhed. Mit navn er Jens Husbjerg, og jeg er brandrådgiver hos AFRY.